Klar til vandkamp i vores ordentligt frække kjoler. Eller hendes og hendes mors. Ja. Nu skal vi gøre klar til vandkamp. Det bliver sgu bare røve. Fuck, det bliver lidt grineren. Det er også godt vejr i dag. Nøj, vandslangen. Jeg skal have den. Så kan du få den der spand, de der 2 spande deroppe. Jeg tror selv, jeg gider. Vi skal Er det et skateboard? Har I hørt skateboard? Vi skal ikke bruge vandslangen. Ej, se der også spanden der? Vi skal ikke bruge vandslangen. Nå, okay. Så er vi klar med den der frække kjole. Jeg har en Spiderman, og hun har Diddle. Og så har vi frække håndklæder. Der er en bil! Okay, lad Stephanie filme. Okay, nu får hun lov at filme. Nu skal vi vandkamp. Vi skal lidt tilbage, før vi starter. Lidt tilbage. Et stort knald, det har vi også. Ja, okay, nu starter vi her vand. Og 70 likes. Vi tager det stille og roligt med likesene. Ja, okay. Nu skal vi lave vandkamp. Bare stop i Så nu skal Natalie hælde en stor spand vand ud af mig, på grund af at jeg kvarmer. Det her, du hælder sgu da også rigtig meget af min. Eller på mig. Godt her. Er I klar? Ja. Jasmin? Jasmin! Oh my god! Nu er det min totale ud af dig, mand! Hej. Så nu er jeg blevet lidt våd. Nu er det Nathalies tur. Der bliver lige hentet vand. Der bliver lige hentet vand, ja. Lad os slukke. Nej. Så nu skal vi... Nej. Så er det Nathalies tur. Du skal kaste den der. Nej, men jeg skal lige. Må I se meget vand.